specialist. Oh, my screen went dead here. My whole control panel. I have no idea what speed I'm going. Okay. Halløjsa. Jeg synes, at staten skal kigge lidt på alle de her ting, som er ved at komme frem med hensyn til vores biler. Vores biler bliver i fremtiden så dyre og har med at gøre og holde, at den lille mand ikke kan få råd til at køre i dem. Dem, som sætter biler om hver 5. 6. år, altså inden for garantitid, de kan stadigvæk køre, og de vil ikke blive udsat for noget, selvfølgelig, hvis man har råd til det. Men de fleste folk her i Danmark, mig inklusiv, vi har ikke råd til at brødføre en moderne bil med alle de ting, som kan gå i stykker. Og det er lige fra, at vi har et dynamo i går, den der laver strøm, den sætter så ind i motoren, den har sådan en stor diameter her i den stil her. Før der havde man en generator, den var ikke større som en, en stor termosflaske der. Og den kostede jo brugt, måske du kunne få den for 200 kroner, ikke? Men når du skal have en moderne dynamo eller generator, den sætter bygget ind i hele maskineri, og du skal have skilt en helvedes masse af. Det kan komme til at koste 20.000 for at få den skiftet. Og de ting der, alle ting i en bil, de vil gå i stykker. Ikke kun bremser og sådan forskellige ting, men det hele. Fordi bilerne i dag, de er overhovedet ikke lavet til at kunne holde længere end 10 år. Det vil sige, de kan måske holde, men så skal man i noget værksted og have det skiftet ud, og det skiftet ud, og det skiftet ud, og det skiftet ud. Og det kommer til at koste en hulens masse penge. Hvorimod, når man har nogle af de gamle biler, for eksempel sådan en Golf 3, som jo stadigvæk kører rundt, de forurener måske en lille bitte smule mere, men det forurener også meget, når man har en ny bil, som måske ikke holder så længe, og så lander den på losseplads. Det vil sige, at det lander en masse cadmium og bly og tungmetaller i form af det batteri der, ikke? Og hele karosseri, det er malet med nogle maling, som er giftige for miljøet, når det kommer i jorden, og det er en masse ting i en bil, som ikke kan høre hjemme i vores cirkulation, altså i vores økosystem, ikke? Så derfor vil de biler, som kommer nu, skulle skrottes efter 10 år, medmindre man på den helvedes masse penge i dem. Og ellers skal man for eksempel tage en gammel bil, dem kan man få til at holde i 30 år, måske endda 40 nogle gange. Jeg har en bil stående, den er 30 år gammel, over 30 år gammel, og den har jo overhovedet ingen rust. Jo. Den har ingen rust. Det er bare snubbelt af de her emissionstal, fordi jeg har et emissionstal, som er 0,02 for højt. Ikke? Og så har vi også en anden ting, vi skal sige til dem, som laver det hele selv. Mange af de elektroniske ting, I køber inde ved de der butikker i udlandet, de er fake. De er fake. Det vil sige, I får en kasse, som ser meget udmærket ud, og så det ser en lampe der sådan i, og hvis du pakker den ud, den ser meget fin ud, og den er ikke i orden. Den er fake. Det vil sige, når I slutter den til bilen, så kan computer ikke snakke med den. Og det vil sige, at den kan ikke regulere ordentligt, og så bliver blandingsforhold for fed, og så får I det her for høj emissionstal. Og det samme gælder for temperaturføler, og det samme gælder for mange andre elektroniske ting, og det er fyldt med elektronik i biler. Jo nyere de bliver, jo mere elektronik er det i dem. Og de koster selvfølgelig ikke så meget som original, men selvom de koster det halv af det, var original reservedel koster, når de så slet ikke duer overhovedet, og du skal smide dem væk, så selvom det koster det halv, så er det for meget. Og så er timeløn i dag, den er jo rask væk 1.000 kroner plus moms. Det kan den godt komme op på. Og det er heller ikke sikkert, at når I får noget repareret efter 10 år, at det så er blevet lavet sagkundigt. Det vil sige, I putter bilen ind på værksted, og I får en regning på 18.700 kroner, ikke? Og så går det 3 måneder, og så kommer det en rød lampe i instrumentbræt, og så er den nok ikke væk igen. Og det kan være limpmåde. Limpmåde, det er et fænomen, det dukker op i de nye biler, hvor en computer i bilen, den registrerer, at det er en eller anden modul, det ikke er, som den skal være.
og så sætter jeg computer af bil i noget, det hele limpenmåde. Det vil sige, at den kan godt køre, men kun 50 km i timen. Det vil sige, at du kan tøffe hjem lige så stille og roligt med en lille lokal landevej, kan du tage hjem om aftenen, og så 1:30 om natten, så holder du hjemme i indkørsel. Det vil sige, at du kan komme hjem, men den kan ikke køre for fuld skrald. Og det er bil, det gør den automatisk. Og hvordan får man ud af det limpenmåde? Det er, hvis du nu for eksempel, du kan køre på værksted, du kan altid køre på værksted, men så kommer de der regninger, ikke? Og du ved jo ikke, hvad de bonger der for. Du ved jo ingenting, ikke? Du har slet ingen kontrol med det. Hvorimod med sådan en gammel Golf, som den jeg har, der kan din nabo, som er mekaniker, han kan komme over, og så kan han sige, at grunden til, at din bil ikke kan køre, det er, fordi din benzinpumpe er gået i stykker. Den diagnose kan han hurtigt stille. Fordi det er ikke så mange ting, der kan gå i stykker i ældre biler. Fordi de nye, de er jo peppet op med en helvedes masse elektronik. Og det sætter en display ind i bilen, som ser så funky ud med en masse lys og en masse blink og en masse symboler. Og sådan en display, sådan en infodisplay, den går i stykker. Ja, det kan koste 15.000 kroner for at få en ny en. Og det er kun en, der har det. Det er forhandler selv. Det vil sige, at du er udelukket fra det brugte marked. Fordi efterhånden, der bliver de computer inde i de moderne biler også programmeret til at sige nej tak, hvis du kommer med nogle uoriginale dele, som man jo let kunne gøre før. Der kunne du gå ind og købe uoriginale dele. Det var ikke noget i vejen med det. Ligesom med fotoapparater, der har du har jo Nikon, ikke? Og Nikon, de kan tage objektiver fra et firma, der hedder Sigma, og det går fint. Og nu er det så et firma, der hedder Viltrox, som laver meget fine objektiver, men som er meget billige. Og så vil Nikon føre en sag imod Viltrox, fordi Viltrox har glemt noget i det, at de har sat det i produktion, fordi de har glemt at spørge. Og nu vil den sag jo nok gå ud på, at de finder ud af sammen, at Viltrox, de skal give Nikon nogle af de penge, de tjener til gengæld for at kunne blive ved med. Fordi Nikon, det er så et stort mærke, og det er millioner af Nikon-kameraer rundt omkring. Det er en fed forretning for alle de folk, der laver linser til Nikon. Så samfundet, det er, men altså, vi skal lige blive ved de biler der, fordi at regeringen, de siger altid, et samlet folketing. Det er bare det samlet folketing, de ved ikke, hvad det foregår inde i selve samfundet, det her i Danmark. Og vi har mange forskellige Danmark. Det er Danmark i Gentofte. Det er ikke det samme Danmark, som det er i Sønder Omme. Det er det ikke. Og dem, der bor i Hellerup, ikke? Det er ikke det samme Danmark, som nede i Tinglev, nede i Sønderjylland. Det er sgu fuldstændig forskelligt. Ikke nok med det forskellige, vi snakker om fuldstændig anderledes dialekt. Det er ikke godt. Det er fremtiden ser kun godt ud for de store. Det gør det. Dem, der bor ude af Whiskybælt, langs med Snækkersten og hele vejen derude, de skal nok klare sig. De har også S-tog og alle de ting der, du ved, den tog det bumler frem og tilbage og alt det der. Det er billigt, de kan få 3 måneders billet, og så kan de mangler ingen bil, jo. Medmindre de skal hen og hente en ny vaskemaskine. Det kan de så ikke gøre selv. Der skal de så, hvis de ingen bil har, så skal de have VVS-installatører til at komme med vaskemaskinen og stå den til. Jamen, så bliver verden jo meget anderledes, hvis folk slet ikke skal gøre andet som klø sig selv i røven. For det kan de så ikke få andre folk til.